Spørgsmål. Hvad kalder man en bog, der mangler hundredvis af perfekt bevarede vers? Det er i hvert fald det svar, jeg får fra mine muslimske venner. I går læste vi en passage fra Kitab Fadail al-Quran, hvor Ibn Umar, en af Muhammeds ledsager, indrømmede, at meget af Koranen er gået tabt. Ibn Umar erklærede til muslimer: Lad ingen af jer sige, jeg har lært hele Koranen, for hvordan ved han, hvad det hele er, når meget af det er forsvundet? Lad ham hellere sige, jeg har lært, hvad der er x omfang deraf. Det vil sige, jeg har kun lært, hvad der har overlevet. Abu Ubaid fortsætter derefter med at give en masse eksempler på manglende vers, manglende passager og manglende kapitler. Lad os læse, hvad den første generation af muslimer sagde om den perfekte bevarelse af surah. 33 af Koranen. Ibn Abi Maryam beslægtede os fra Ibn Luhay, fra Abu el-Aswad, fra Urwa b-az-Zubayr, fra Aisha, som sagde surat al-Asab. Surah 33 plejede at blive reciteret på profetens tid med 200 vers, men da Uthman skrev kodekserne ud, var han ikke i stand til at skaffe mere af den, end der er i den i dag. Så ifølge Mohammeds kone, Aisha, blev moderen til den trofaste surah 33 reciteret med 200 vers. Men da kalif Uthman besluttede at distribuere nogle skriftlige kopier af Koranen, kunne muslimer kun finde det, der står i kapitlet i dag. Surah 33 af den Koran, vi har i dag, indeholder 73 vers. Hvis nu 33 surah oprindeligt indeholdt 200 vers, men i dagens Koran indeholder den kun 73 vers, hvor mange vers mangler der i surah 33? Ifølge Aisha mangler 127 vers fra suraen 33 af den perfekt og mirakuløst bevarede Koran. Men det bliver værre, fordi Aisha tilsyneladende rundede ned, da hun sagde, at surah 33 plejede at indeholde 200 vers. Ismail b. Ibrahim og Ismail b. Jafar relateret til os fra Mubarak b. Fadala, fra som Abi en-Nujud, fra Sir b. Hubiai, som sagde, Ubay b. KB sagde til mig, hvor mange vers talte du, eller hvor mange vers læste du? Surat al-Asab. 72 eller 73 svarede jeg, sagde han. Alligevel plejede det at være lige med Sur al-Baqara, surah 2, og vi plejede at læse verset om stening i den, og hvad er verset om stening? Han sagde, hvis en voksen mand og kvinde begår utroskab, sten dem uden tøven som en advarsel fra Allah, for Allah er mægtig klog. Ifølge Uba ibn Kad plejede surah at være så lang som 2. Men hvem var Uba ibn Kab, at vi skulle lytte til ham? Uba er ikke en gennemsnitlig sahabi. Han er Koranens eje. Han er mesteren. Uba var Koranens herre, og Uba sagde, at surah 33 plejede at være lige så lang som surah 2. Surah 2 i Koranen er 286 vers lang. Nu, surah 33 plejede at indeholde et sted omkring 286 vers, men nu indeholder den kun 73 vers. Vi kan sige, at ifølge Uba ibn Kab mesteren, gik mere end 200 vers tabt fra et enkelt kapitel i Koranen. Hvordan vil vores muslimske venner reagere? De 200 plus vers blev alle ophævet. Har du lagt mærke til, at Koranen har alle funktionerne i en bog, der er blevet ændret og korrupt, men muslimer opfinder årsagerne til alle ændringerne og korruptionerne og siger derefter, at den er blevet perfekt bevaret. Den Koran, vi har i dag, mangler hele kapitler og hundredvis af vers. Hvorfor det? Fordi de manglende kapitler og vers blev ophævet. Hvad hvis den Koran, vi har i dag, indeholder ting, der manglede i tidligere Korane? For eksempel havde Mohammeds ledsager Ibn Masud kun 111 kapitler i sin Koran. Han sagde, at 3 kapitler, der er i dagens Koran, ikke formodes at være derinde. Så hvad sker der, når ting bliver tilføjet? Den der har udladt noget, der er i dagens Koran, lavede simpelthen en fejl. Ibn Masud tog fejl. Hvad nu hvis vi sætter 2 af nutidens Korane side om side, og vi ser,
at der er forskellige arabiske ord med forskellige arabiske betydninger. Det er fordi Koranen blev åbenbaret på en masse forskellige måder, men disse forskellige læsninger komplementerer hinanden. Alle de forskellige versioner er fra Allah. Læg mærke til, hvad muslimer siger. De siger, at Koranen har alle funktionerne i en bog, der er blevet ændret og korrumperet, og alligevel er den på mirakuløst vis blevet bevaret af den store Gud Allah. Men dette rejser et åbenlyst spørgsmål. Hvis bevarelsen af Koranen er et mirakel, og alligevel har Koranen alle funktionerne i en bog, der er blevet ændret og korrumperet, hvordan skal vi så identificere mirakelet? Hvad er mirakelet her? Vores muslimske venner siger, at Koranen er anderledes end andre bøger. Den er blevet perfekt bevaret, og alligevel har Koranen alle funktionerne fra alle de andre bøger, der er blevet ændret og ødelagt ting, tilføjet ting taget væk, forskellige ord i forskellige versioner. Hvis dette er et mirakel, det er det dummeste mirakel nogensinde. Muslimer fortæller os grundlæggende, at Allah sagde, ved du hvad? Jeg vil udføre et mirakel. Jeg vil få Koranen til at se nøjagtig ud, som om den er blevet ændret og ødelagt, selvom den er blevet perfekt bevaret. Muslimer hævder uden at fremlægge konkrete beviser, at Toraen er blevet ændret. Hvordan kunne det lade sig gøre at ændre hvert eksemplar globalt på en ensartet måde? Har du stødt på nogle historiske data, underbygger denne proces? Formoder du ikke er stødt på sådanne beviser? Men når vi analyserer Koranen og hadith sammen med manuskriptsammenligninger, er ændringer i Koranen tydeligt synlige. Er der 26 forskellige versioner af Koranen, der er i brug globalt, som mange nægter at anerkende. Det er essentielt at tænke kritisk og ikke blindt acceptere misinformation, der er blevet cirkuleret om kristne og jøde. Derudover er det værd at bemærke uoverensstemmelserne mellem forskellige oversættelser, versioner af Koranen og den originale arabiske tekst er også en form for korruption af din bog. Du vælger at tro på, at i sidste ende op til dig.